Velkommen til Kanal 6000, og vi har Helle i studiet i dag, og vi har Henrik i studiet. Grunden til, at tingene står lidt specielt og lidt anderledes, det er simpelthen på grund af coronatiden. Desværre, men så vi holder god afstand her og passer på hinanden. Så velkommen til jer. Tak. Tak. Vil du fortælle om det forskudte dige? Ja, lad os starte der. Ja. Det forskudte dige er en frivillig forening. Det startede faktisk ud i april med at være en forening for bagland til veteraner. Og der lavede vi faktisk et godt fodarbejde, hvor vi samarbejdede med Veterancentret. Og faktisk generelt havde veterankoordinator og hvad det ellers kunne. Vi var med til den der veterankonference, der var. Og ved at vi egentlig havde dialog omkring de her, bare generelt veteranstøtten og Veterancentret, så tog de faktisk over på at have fokus på baglandet. Mm-hmm. Så stadigvæk så har jeg, eller jeg underviser i kognitivbaseret mindfulness. Der har jeg også nogen, der er baglandsveteraner. Men vi blev enige om, at vi vil udvide i forhold til med mennesker med ondt i livet. Mm. Og det har vi jo egentlig været i gang med i nogle måneder. Ja, hvad er det for nogle tiltag, altså, I har derved? Jeg har jo simpelthen mange ting, jeg har hørt. Det er jo helt vildt. Ja, altså, vi forsøger at være lidt, have fokus på, hvor er det i Kolding, der egentlig er brug for noget særligt, noget ekstra. Så bliver vi inspireret lidt. Nu kan man sige, at jeg har jo arbejdet på jobcenter i 11 år. Og der møder vi jo rigtig mange af de her mennesker, som har en historie. Og nu kan jeg lige, Henrik, som jeg har arbejdet sammen med tidligere også. Vi hører jo mange historier, vi er de mennesker, vi arbejder med. Og de skulle fortælles, så derfor har vi det der grib mikrofonen. Ja. Så det er så forskelligt, hvad vi lige griber. Men det er oppe i kirken jo, fordi vi har været så heldige at låne de lokaler oppe i Malumskirken. Og det startede helt egentlig ud med, at jeg blev inspireret af Absalon i København. Der har de et folkehus. Og derfor så tænkte jeg, at vi skal gøre noget for folket her i Kolding. Fordi jeg oplevede rigtig meget, at de her, altså det der med at have ondt i livet, det handler om rigtig mange ting. Jeg møder mange mennesker, der de kan være måske noget depression og halvdeprimeret, og jeg skulle til at sige, men hvad fanden er det en gang imellem? Så har vi dem, der med lavet selvværd, eller vi har, så er det stress, depression, angst. Målgruppen er jo egentlig meget bred. Altså Kolding er bare vigtigt, at vi har fat i at sige, jamen, man behøver ikke at komme igennem psyk, eller skal gå til psykolog, eller til samtale med en terapeut, hvor man skal have en egenbetaling. Fordi det er egentlig det, vi gerne vil, det er at sige, jamen, kan vi nu skaffe nogle fonde og nogle legater på, og så sige, at jamen, her kan du komme ind til en terapeut. Her kan du faktisk møde nogle mennesker og snakke med. Og gå til undervisning, fordi det er jo rigtig mange, der ikke har råd til at gå til sådan noget, der hedder, om det er mindfulness, kognitivt baseret, eller yoga, eller... Og det er også det, I vil møde derude, det er, at det forskudte de har rigtig mange tiltag, som er på frivillig basis. Mm. Nu kan du se, du har jo haft Kalle herinde, ja. Og Kalle, han kan jo både tromme healing, og han har også en sindssygt god historie at fortælle. Og det er jo faktisk også en, der skulle gribe mikrofonen her den 28. Ja. Men på grund af corona... Så er vi nødt til lige at holde en pause med mikrofonen. Og det er fornuftigt, gør det. Og det er fornuftigt. Så vi har lukket alt foreningsarbejde ned. Og det starter, altså vi kører på de sociale medier, hvad vi kan. Jeg har stadigvæk samtaler derude, men det er jo selvfølgelig per telefon. Ja. Eller Skype. Men heldigvis er også noget med, at I synger sammen dernede, så ikke? Altså, ja. Der er en masse glade, dejlige ting. Ja, vi holdt et julearrangement dernede, og det var faktisk lige så meget Torben, som også er en del af Forskudte Dige. Han er veteran. Ja. Og han har gået til noget kor og noget med hans datter. Og der kunne han simpelthen bare mærke, at den der fastlåshed, han havde, den der med, at man ikke rarer at være ked af det, og jeg skal bare være stærk. Der kunne han mærke, at det faktisk gav lidt frit løb for følelserne. Ja. Så havde vi lidt gang i noget veteran, om det skulle være sådan en veterankor og noget, men vi må nok sige, at der er så mange gode ting i gang i forhold til veteranerne, altså ud over det her med baglandet. Så det blev simpelthen med musikskolen dernede, var der en korleder, Julie Balle, og så kom de simpelthen bare fra gaden af. Jeg tror, de var en 25 stykker. Og så på 4 dage, så lærte de at synge. Og så lavede de jo en kæmpe julekoncert. Musik er magisk. Jeg kan ikke huske lige, hvad dato det var.
Men det var, jeg tror, det var der den 9. december eller sådan noget. Og der blev hele Emaliumskirken fyldt op med mennesker, som... Og så Toppers, kender du jo også, ja, Tom Lund. Og han var jo med til at... Og han lavede noget gløk og noget, så man fik gløk, når det var, at man lige så stille tristet ud efter koncerten. Helle, hvor mange hjælper dig derom, tænker du? Altså, ja, altså man kan sige, at Torben og jeg har egentlig startet det her op. Ja. Og så er der kommet en masse frivillige til. Og samarbejdspartnere. Man kan sige, at jamen, hvis vi sådan regner ud, så er der vel en 20-25 frivillige, tror jeg. Og det udvider sig jo i takt med, at nu kan man sige, her i forhold til coronabølgen her, så har vi jo fået mange flere ind over, der vil hjælpe. Fordi at vi jo så i samarbejde med jer hernede på Kanal 6000, har vi lavet det der samfundssind. Ja. Og der er jo der kommet rigtig mange frivillige ind, der gerne vil bidrage til os og sige, hvordan kan vi gøre noget for hinanden. Og den gruppe, den skal vi jo blive ved med at have. Fordi at samfundssind, det, jeg tror, at coronabølgen også kan lære os noget. Det tror jeg, du er ret i, at vi kan, det er dejligt at se, at folk hjælper hinanden, men vi skal også blive ved med at hjælpe hinanden. Ja, og det er jo ikke noget med, at man behøver at have en uddannelse, eller inden for det pædagogiske, eller inden for, for at kan sige, jamen, og det der er det fede lige nu, det er, at det er også, jamen, det er jo direktøren, det er jo alle mennesker, man tænker ikke titler her, man tænker ikke på, hvor meget man har studeret, eller man overhovedet har en uddannelse eller noget. Mennesker hjælper mennesker. Ja. Og så coronabølgen, den kan også gøre noget for os. Noget rigtig godt for os, tænker jeg. Jeg tror også, vi lærer en del af det her. Ja. Også for forkælet, vi egentlig er til daglig. Mm-hmm. Altså kommer til at sætte pris på nogle andre ting, tænker jeg. Ja, præcis. Ja. Og oven i det her, så er det, at vi har nogle samarbejdspartnere. Og det er jo derfor, at vi har Henrik med i studiet i dag. Ja, vil I lige fortælle, hvordan kender I to hinanden? Hvordan I mødte hinanden? Jamen, jeg kan da starte. Hvad hedder det? Mig og Helle arbejdet sammen med Kolding Kommune i næsten 10 år, faktisk. Ja. Indtil jeg kom tilbage på det normale, eller hvad hedder det, det private arbejdsmarked igen. Og være køkkenchef, efter at have været inde ved Kolding Kommune i mange år, og aktiveret folk på kontanthjælp. Ja. Hvor vi har lært hinanden at kende. Ja. Og jeg har efterhånden været tilbage i det private arbejdsmarked i 3 år. Og kunne godt mærke, at jeg savner lidt det der med at hjælpe andre mennesker, så jeg begyndte at samarbejde med kommunen igen i forhold til at have folk i praktik op hos mig i køkkenet. Og ja, den bagvej, eller fordør, eller hvad skal man sige, er Helle så kommet ind igen, og vi har startet noget samarbejde og haft en ude, og så fortalte hun mig om de projekter, de har gang i, også i forhold til det her folkehus, vi snakker om, og det synes jeg er mega spændende. Mm. Så vi har lidt snakker og nogle møder, hvor vi kigger på, hvordan vi kan vende det hele. Så, men vi har efterhånden kendt hinanden i mange år. Og jeg ved, Helle, hun brænder for alle de mennesker, vi har med at gøre. Det ved jeg også. Og derfor vil jeg også rigtig gerne hjælpe, som vi også gjorde her sidst med sygehuset, som vi havde gang i her sidst. Ja, prøv lige at fortælle om det. Hvad er det, jeg fortæller om det, der sker med sygehuset? Ja, og det startede jo egentlig i forhold til samfundssind. Ja. Altså jeg kan jo godt mærke, at jeg arbejder jo på Jobcenter Kolding, hvor vi så arbejder hjemmefra lige nu. Og der savner jeg jo simpelthen den her kontakt med alle de her mennesker. Jeg er jo meget social. Så jeg kan godt mærke, at nu er det administrativ tid derhjemme. Og den har jeg saksusen svært ved og kun at forholde mig til. Så når jeg lige er ude at tisse, eller hvor jeg nu lige er henne, så ser jeg der og får nogle rigtig gode idéer til at hjælpe de her mennesker. Og der kom jeg bare til at tænke på, at det kunne være så fedt at give dem noget anerkendelse og noget. Og så ved jeg godt, mens jeg sad derude også, at tænkte, gud, der er mange mennesker. Altså, de kan jo stå i kø i forhold til, og det skal vi jo så ikke stå i kø. Men i forhold til, hvor mange der bare, altså Danmark fortjener bare noget. Men vi er jo nødt til at starte et sted. Ja. Vi er jo nødt til at sige, jamen, og så tænker jeg, at vi starter saksusen over på Kolding Sygehus. Og så på, jeg har en kontakt deroppe. Fordi at, og det er også det Henrik siger, vi får jo en kontaktflade, fordi vi også arbejder ved jobcenteret. Mm. Så jeg har en kontakt over på sygehuset, hvor jeg sådan lige fik spurgt om, hvor mange er I der i forhold til de afdelinger og noget. Og så nævnte hun, jamen vi er 525, så jeg tænkte, shit, det var alligevel mange. Mm. Så havde vi Torben Lund ind over også, igen Toppers jo, ikke også? Mm. Og jeg ringte til Henrik, og jeg har aftalt med Henrik, at når jeg ringer og noget, så behøver han ikke at tage den, fordi jeg kan ringe på alle mulige tidspunkter. Også noget ude at tisse. Men ja, det er så fedt. Så derfor jeg siger, at du skal bare tage den, når du kan. Og så tog Henrik jo lige, fordi det lige passede ind, og så var det at sige, hvad skal vi finde på?
Og så plus, at igen, så kommer jeg mange steder hen, fordi at man kan godt, jamen et eller andet sted, så går jeg måske, jeg kalder mig selv lidt trivselskonsulent over på jobcenteret, men min titel er måske mentor/jobkonsulent. Så jeg var ude og møde Strands Blomster, som en fantastisk butik, og jeg kender jo hans historie, hvor han har været ude for en ulykke og kommer tilbage igen og skal starte den her butik op. Og han har så en derude, der arbejder nu, som også bare har knoklet. Og så tænkte jeg, ved du hvad, det skal være Blomster derude fra. Og så snakkede jeg med hende fra sygehuset, der siger, Helle, det er sgu godt med Blomster, men jeg tror også, det vil være godt, du ved, de lige har noget at styrke sig på, noget lækkert, noget chokolade eller noget. Ja. Og så var det, nu ved jeg fra Henrik, han har jo været i køkkenet, og der hvor jeg arbejdede, og Henrik, han var jo skide god til enten at komme med sådan nogle smoothies, eller hvad hedder de der hot, du kom med alt muligt lækkert ind, så har du... Ja, og så tænkte jeg, Henrik, han skal finde ud af noget. Og så har Henrik fandme lavet myslibar til 200 eller 550... Over 550 poser, hvis du havde pakket sammen. Ja. Mine børn har hjulpet mig med handsker på det hele. Ja. Og jeg har lavet, hvad hedder det... Vi ville egentlig have lavet en dadelbar, men der var ikke lige dadler der, hvor jeg var hen og handlede, så det blev svisker, men det har vi så lavet med kakao, som minder lidt om chokolade. Og lavet en med, hvad hedder det, aprikoser og mandler og kokos, og så har jeg stået og skåret dem ud og pakket i en lille slikpose, så det minder lidt om, ja, hvad hedder det... Slik til sjælen, og hvad hedder det, så købte to chokolader og noget af de penge, som Helle samlet ind. Købte lidt chokolade og puttede i de poser og fundet et stykke frugt. Og det blev sådan en lille pose, men det er jo tit og mange gange tanken, der tæller, som var det tankens kraft, som gør, at man lige bliver lidt ekstra. Og det var det fede ved det, fordi når vi nu siger, de penge, vi samlede ind, det var jo derude, hvor jeg sad og tænkte, hvad er lovligt også, fordi man skal simpelthen passe på, man kan hurtigt blive ulovlig. Ja. Og der er det jo i forhold til indsamlingsrådet. Og det har jeg så læst mig frem til, at når det er lokalt, og så tænker jeg, da jeg sad med mig selv, det er da lokalt det her, det kunne jeg da mærke, det var. Og så gik jeg i gang, og det fedeste er bare, det væltede bare ind. Jeg fik lige lavet et lille opslag derinde, hvor der stod, at vi er med på en 20'er MobilePay, og så går vi i gang og vil give dem en blomst per afdeling. De er jo 15 afdelinger, og så spurgte jeg jo Henrik, 525 Henrik, vil det være okay, du lige fikser den? Og det gjorde han sgu. Ja. Så egentlig, at og de her penge, jamen når jeg siger vælter ind, så kan man sige, jamen jeg kan nemlig også godt lide, det skal ikke være ret dyrt. Jeg vil ikke bare vælge ud og sige, hvem vil bidrage med noget. Jeg synes en 20'er, det er det, jeg godt kan lide ved det her. At det er, at det skal simpelthen være så simpelt, og sådan alle kan være med. Ja. Og der var der nogen, der donerede lidt mere. Der var nogen, der, jeg tror det er altså 100, det var måske det, der var max, men det var så fedt altså. Og det er, hvis mange står sammen, ikke? Ja, og det var den følelse der. Ja. Og det var også sådan, at sige, hvorfor sluttede det ikke bare, når det her indsamling, når du kan lige så godt løbe 4-5 dage? Nej, det skal vi ikke, fordi jeg har penge nok nu til, at vi kunne give i forhold til... Strands Blomster derude, og jeg ved sgu da godt, Henrik, det var ikke, Henrik gjorde det ikke for, at nu tjente han kassen. Nej, vi fik lige til at tingene til at gå op. Og plus, at man måske har givet lidt til alle sammen, det har Strands Blomster jo også, fordi ellers skal vi jo ikke lave de her 15 buketter. Fordi det var jo en buket til 100 kroner, de fik, og hvor vi kun har betalt 80 per buket. Ikke også? Så alle hjælper lidt til. Alle hjælper til, også i forhold til de har der, altså nu hende, det er Siva, der er derude, som egentlig er frontmedarbejder derude, jamen hun har da også mødt ind, hvor hun ikke skulle, fordi vi skulle have de her færdige. Også til de her 14, jeg har fundet der 14 plejehjem, så vi har altså lige en ekstra buket, og den gav jeg så tilbage til Strands Blomster. Men de er 14 plejehjem, og det var fantastisk at købe ud til os. Var det på de elcykler, som... Ja, jeg vil jo faktisk sige, at de her, der er rigtig mange, der har bil, og det kan vi altså også lære lidt af, fordi at det er simpelthen tage cyklen. Vi har jo de her jobcentercykler, men er okay, ikke lige. Jeg skulle så helt ud til Ødis. Der er jeg nu glad for, at jeg lige har min bil. Ja. Det lå altså alligevel noget længere ude. Men kunne du fortælle, fordi altså, du har fået lov til at låne de her cykler af jobcenteret? Ja, altså, det er jo det fede ved, det er jo igen, fordi man sidder der og laver administrativt derhjemme, så kan nogle gange tanker lige poppe op, og så tænker jeg, hvad fanden, vi har sgu da cykler holdende deroppe, der bare står bumstille.
Og så finde de der løsninger. Ja, men så skrev jeg så til, jeg har en Søren, der er jo en del leder, mellemleder og noget, men Søren har en rigtig god relation til på jobcenteret. Han er også en god til, når jeg sådan skriver, du ved, så svarer han næsten lige med det samme. Det er fedt, fordi så kan jeg jo sådan komme hurtigt afsted med det. Og han svarede jo så også. Så jeg fik hurtigt lavet sådan en kontrakt, fordi det er jo lidt vigtigt, når man låner noget ud. Så den sad jeg jo så lige og det var lidt administrativt, den sad jeg lige og bøvlede lidt i. Fordi men vi fik den lavet, og de er ude at køre. Man kan sige, at jeg havde troet, at der var sådan lidt mere rift om dem. Men mange af de her frivillige, vi har, så jeg har faktisk bil. De lægger faktisk benzin til. Men er det ikke noget med benzinpriserne, de er i bund? Jo, jeg har i hvert fald set, at det er lang tid, jeg har set, at de er nede på omkring 8 kroner. Ja. Men det er jo, men det er jo fedt, når det er, at altså jobcenteret også er med. Jo, men altså, som jeg startede med at sige med det her corona, at vi kan lære noget af det, der sker en eller anden lidt national følelse rundt omkring. Jamen også der, hvor I filmede, hvor vi ude, og hvor Danmark synger. Ja. Altså det er jo også fedt, ikke også? Fordi at jeg stillede dem ud på terrassen, der var ikke så mange, der sang lige ude i Alpedalen ud. Men det fede er jo bare, jeg ved bare, for eksempel, jeg ser ikke mine forældre ret tit lige nu. Eller jeg ser dem så slet ikke lige nu. Fordi det vil jeg simpelthen ikke, hvis vi kan komme til at smitte. Den her afstand, den tager jeg ekstra i forhold til de ældre. Mm. Og der mener jeg med, at når jeg tager afstand, så ser jeg dem slet ikke. Nej. Og den tror jeg faktisk er lidt vigtigt lige, at vi får snakket lidt om i dag også. Det er at sige, at der er nogen, vi godt kan. Nu sidder vi jo langt fra hinanden her i dag. Men det, der bare er så vigtigt, det er at sige, at de ældre, dem skal vi på ingen måde mødes med lige nu. Nej. Men vi kan sende dem blomster, og vi kan sende dem... min far havde fødselsdag her, den her den 21. Det var i går jo. Eller hvornår var det nu, vi... Men i hvert fald så ringte jeg til en lille bitte virksomhed, og så kørte han simpelthen ud med bajer til min far. Mm. Og det var i sådan en værktøjskasse, hvor der stod fars værktøjskasse. 200 kroner, og han kørte ud. Altså det er jo kun i coronatiden, vi kan gøre det her. Og det der, jamen det er bare så fedt. Men det er det, vi skal huske også, Helle, som du også siger det med... Vi skal også huske at gøre det bagefter. Og der kan vi jo ses, men der kan man jo tage den i hånden. Men vi skal huske det med at tænke på hinanden. Ja. Og komme hinanden ved. Ja. Og hvordan gør man det nu her? Altså, hvad gør I? Nu har I fortalt om nogle ting her. Men hvad gør man, altså, apropos de forskudte dige? Ja. Der er jo rigtig mange mennesker, som nok mangler det sted nu. Mærker I det? At der er nogen, der lægger ringene til jer, eller hvad sker der? Ja, altså det må jeg sige, men det er jo jeg er uddannet terapeut jo, ikke også, og underviser jo, og så jeg har jo rigtig mange i røret i øjeblikket, fordi at jeg laver de der appetitvækker også derinde på Facebook, eller på, vi har en gruppe i forhold til det forskudte dige, der hedder Vi Lærer, mens vi går. Mm. Og det er hver mandag, eller hvornår jeg lige har tid til det, så er det sådan 10 minutter eller sådan noget, hvor jeg bare giver et ordentligt skud ud til de her mennesker, der sidder derude, og det kan jeg jo stadigvæk heldigvis. Mm. Men ja, vi savner da at mødes, men jeg synes, vi er gode til at mødes ind på nettet, og de ringer, fordi sygdomsangst, den, så er det ikke sådan, at man siger, at det er tanker. Nej, det er sgu ikke tanker. Lige nu er det fuldstændig sandhed, at de dør rundt om os. Så derfor kan vi ikke sige, vil du være pyt med det? Der er vi simpelthen nødt til også at snakke om, hvordan er det, vi kan flytte fokus. Og der snakker vi faktisk rigtig meget om det her tankernes hus. Og jeg skal nok lade være med at blive for terapeutisk nu. Det er okay. Ja, det er ligesom min der siger, terapeutisk. Ja, så går du i terapeutisk. Ja. men i hvert fald tankernes hus, det er skide godt, fordi ja, vi er nødt til at have grædetid og hyletid ind i et rum, og så sige, nu giver vi den fuld gas. Mm. Men så er der vigtigt, at vi siger, at det gør vi måske i 7,5 minutter eller en time, og så er vi nødt til at bevæge os ind i et andet rum, hvor vi så siger, så holder vi sgu fest der, men ikke med 10 mennesker. Nej. Men med sig selv, eller måske med en enkelt mere. Stadigvæk med at holde afstand. Men man skal bevæge sig rundt i tankernes hus. Men man må heller ikke... Jeg inviterer i hvert fald heller ikke til, at man i familien siger, nu snakker vi ikke noget om det. Nej, det er vigtigt i tankernes hus, at der er plads til alle tanker og alle følelser. Men vi er nødt til at skifte rum. Og så sige, vi skal ikke se nyhederne hele tiden, fordi det kører jo fandme på alle kanaler. Og der er vi nødt til selv at tage ansvar og så sige, jeg tror på, at jeg får, selvom hvis jeg ikke ser TV-avis, så tror jeg på, at jeg nok skal finde ud af, hvis Danmark ikke er lukket ned længere. Det tror jeg nok, jeg skal få at vide, selvom jeg ikke ser TV. Det kommer ud et eller andet sted. Altså de ved det bare derude. Ja. Men selvfølgelig skal vi holde os orienteret, det er også det, vi lærer vores børn. Men vi må ikke æde det, altså. Og jeg kalder den jo coronalorten. Ja.
Og jeg har faktisk en lort med i dag, men nu ligger den ude i min taske. Men den lort har jeg faktisk med i dag, fordi jeg ser det virkelig som en coronalort. Mm. Og det er også det, vi siger, jo mere vi rører ved en lort, jo mere på vi fingeren. Og lige præcis nu skal vi da ikke have noget af det her på fingrene. Mm. Men det er også noget af det, jeg underviser i. Så jo, jeg har sindssygt mange samtaler. Der er rigtig mange, der ringer. Mm. I starten tænkte jeg lidt, at jeg kan godt gå en tur med nogle af de her med afstand. Men jeg kan godt mærke, ved du hvad, vi går ikke en tur. Det kan vi kan gøre det med vores familie, dem der, hvad skal vi sige, vi sover, ja, vi og i samme hus, vi lever med. Ja. Men nej, vi skal ikke, fordi der er jo mange, der gerne vil lave tiltag med, at nu skal vi ud og løbe sammen. Og nej, vi skal ikke løbe sammen, vi skal løbe selv. Eller måske igen med de familier, vi alligevel skal være sammen med. Men vi må vente, ja, men vi er flokdyr for fanden, det er så svært at forstå det her. Ja. Men vi er nødt til at hjælpe hinanden med det. Hvad gør I derhjemme, altså nu, altså ud over alle de skønne ting, I laver på nettet, hvad gør I for at holde jer i gang, altså som ikke har med corona at gøre? Men ja, og det har de jo alligevel, fordi... Ja, men den smutter jo ind alle steder, den corona, ikke også? Lige med, hvad fanden man snakker om. Jamen vi har, hvad hedder det, nu, min datter havde også fødselsdag i går. Ja, men, tak. Vi kunne så ikke invitere nogen, eller nej. Vi havde inviteret gæster til i fredags, men vi valgte simpelthen at sige, at det... Det var ikke vigtigt. Det var vigtigt at gøre noget for Lea, min ældste datter, altså på den dag, og så gøre det til noget særligt. Fordi det kan godt være, at vi ikke kan holde fødselsdag med familien, at de alle sammen kan komme, men hun kan stadigvæk få nogle gaver, og vi kan stadigvæk gøre dagen noget særligt. Så jeg har lavet sushi til hende, fordi det elsker hun. Oh, hold kæft, han er god til at lave sushi. Det er helt sindssygt. Og så har vi været ude, så tog vi på picnic-tur i går ude i fri, altså at spise sammen ved en bænk ude med noget solskin og sådan noget. Ja, det var det smukkeste hver gang. Lige præcis. I har sgu da været ude og se De Syv Søer. Det havde vi faktisk også overvejet en gang, men... Jamen, var det ikke der, I har været ude? Nej. Hvor er det, må jeg spørge? Jeg synes sgu bare, at jeg lige så Henrik, han havde været der. Nå, okay. Nå, det var Rasmus, der var det. Ja, ja, det er... De Syv Søer. Frederikshåb Plantage. Ja. Okay, det har jeg kørt. Det er noget, der opstår hver syvende år. Nå, okay. Nej. Jeg hørte en naturvejleder fortælle om det. Nå, det er derfor, du ved, så har jeg bare lige lidt mere om det. For jeg tænkte, jeg ved sgu ikke. Det er der, hvor jeg er ude i tiste en gang i folkeskolen. Det er noget, der opstår en gang mellem hver syvende år eller sådan noget. Så opstår der lige pludselig en sø, og så forsvinder den igen efter 7 år. Nå. Ej, det var jo undersøgt. Jamen, men det er jo sådan noget, vi kan. Altså, og der skal vi jo ikke flokkes alle sammen ud ved de her søer, vel? Nej. Og det er også det, jeg tænker lidt, at det er bare vigtigt, at vi kan jo godt noget, men vi skal bare ikke gøre det i flok. Og det er jo lidt svært, nu er det godt, vi ikke bor i København jo, fordi at, det kan jeg godt, de kan godt se, de er sgu lidt presset derovre, fordi der er så mange mennesker, kan man sige. Men hvor er det bare fedt at se, hvor øget det egentlig er. Altså når vi nu ved, hvorfor der ikke er mennesker i byen, i Koldingby, så synes jeg saksus, men vi er gode til det. Det synes jeg også. Og det er også derfor, at jeg tænker, at det jeg sagde lige før med, at når jeg sidder der og laver administrativ, så det næste, vi vil rykke af på, det er i forhold til de små virksomheder. Ikke engang kun de små, men lokalt. Og det er jo derfor, vi sidder med den her på her. Vi har alle sammen de her på her. Ja. Og det er, vi skal støtte de lokale. Vi støtter de lokale her. Ja. I krisen. Det gør vi alle sammen. Ja, og det er jo faktisk, fordi det her, som Henrik snakkede om, at vi... at vores hjertebarn lige nu, det er det her folkehus i Kolding. Ja. Så vi har allerede købt dem ind, fordi vi er folkehuset i Kolding. Og her kan corona også gøre meget, fordi jeg tror simpelthen igen, at det er rigtig vigtigt, at vi altså vi skal lære noget af det her, som jeg sagde lige før. Og det skal vi tage med os ind i det nye. Fordi det fedeste, vi egentlig havde i gang i, det var jo, at der er en kampagne, der hedder at i Danmark spiser vi sammen. Ja. Det er fandme ikke nemt lige nu, vel? Nej, den kampagne der, den driller. Så skal det være på Skype eller den, sådan noget. Ja, den driller. Og vi skulle holde det nede på Toppers. Og vi havde allerede samlet frivillige. Og vi har sendt elindbydelse ud. Jeg tror sgu ikke på, at vi kommer til at spise sammen lige der. Men der har vi jo så arrangeret Folkehuset i Kolding, at vi skulle i Kolding spiser vi sammen. Ja. Og lige nu har vi ikke nogen lokaler, der er store nok. Vi låner, som sagt, nede i Malumskirken, og det er vi rigtig glade for at låne lokalet dernede. Og specielt også kirken, fordi når vi griber mikrofonen, når vi har, hvis vi har yoga, vi har haft kiropraktorer op, Christian, som er en lokal kiropraktor her, han lavede jo den der, at vi skulle børste rygsøjlen. Det så jeg et opgave. Det var da fedt, ikke også? Hvad er det? Børste rygsøjlen? Jamen det er nogle simple øvelser, fordi vi børster vores tænder, vi vasker vores bil. Vi vasker os selv, i hvert fald, tænker jeg, sådan rimeligt. Men det er noget, vi bare gør jo. Men vi skal også børste rygsøjlen. Og det er simpelthen nogle simple øvelser, han lavede. Op i kirken. Ja. Fordi det, jeg har fået lov til af præsterne, det er, hvis det handler om at have ondt i livet,
så må vi bruge kirkesalen. Og hvis det er noget, der handler om ondt i livet, så er det helt klart det her med at være, have fysisk smerter. Mm. Og det var igen det her, det er jo det rullende folkehus. Jeg kæmper for at få kiropraktorer, sådan at alle har, kan komme til en. Ja. Til en behandling. Ja. Fordi ved du hvad, jeg kender så mange mennesker, der vil have godt af egentlig og bare være der en 4-5 gange, men det er de sgu ikke råd til. Nej. Så lige nu, og det kan jeg sgu også sige herude, lige nu, der søger vi jo simpelthen fonder og legater ja. Til, at Christian, at han kan simpelthen kan få lov, at, eller i hvert fald kunne, han må gerne komme op i kirken og komme med nogle øvelser, men han må ikke behandle i kirken. Og da jeg snakker med Christian, der er der rigtig mange regler inden for det. Ja. Men vi vil lave 20 forløb, så vi simpelthen følger 20 mennesker, der simpelthen har haft smerter igennem et langt liv. Ja. Og så kan Christian simpelthen følge dem. Det er så fedt, og det har virkelig været noget, der har været en drøm for mig i de der. Og det, så Henrik, han, som vi siger, de der 10-11 år ved Jobcenter Kolding, vi har mødt det så tit, at hold, hvis de bare havde en kiropraktor. Ja. De der fyser, de er også skide gode, det er slet ikke det. Dem skal da slet ikke sidde og genere her. Nej. Men det er to vidt forskellige måder at behandle på. Og nogle gange har man brug for en kiropraktor, andre gange så har man brug for fys. Ja. Og Kolding Kommune har det gjort mange tiltag, for det ved jeg i hvert fald, vi har jo. Som medarbejder har vi muligheden for fys også, hvor vi også får, nu retter jeg mig lige op, fordi når vi nu snakker om det, så siger Christian også, ret dig op. Ja. Så det gør vi lige, Christian, for din skyld, eller for vores egen skyld. Men i hvert fald, så kan fysen også noget. Og når vi lige snakker fys, så har vi også noget andet i gang, når det er, at coronalorten den har forladt os. Så samarbejder jeg med en, som er fysioterapeut og skyggevejleder. Ja. Og jeg synes, jeg bliver så optaget af at finde ud af med skyggearbejde. Fordi vi er nødt til at acceptere, at der er nogle skygger ved os. Og nu skal jeg nok lade være med at være terapeutisk igen. Nej, men jeg tror, der er mange af vores seere derude, der ikke ved, hvad en skyggevejleder ja, er. Ja, og lige kort, så er det noget af det, vi har lidt modstand på. Det vil sige, vi ved jo godt, når vi ser en skygge af noget, så kan vi godt synes, det er farligt. Mm-hmm. Eller tænke, eller er det en del af mig? Men vi skal acceptere, at vi har nogle skygger. Ja. Og der, hvor vi kan blive nysgerrige, det er for eksempel, hvis vi møder nogle mennesker, hvor vi har lidt modstand på, hvor vi tænker, det der menneske der, det skal bare lige være i dag, så skal jeg ikke se ham eller hende mere. Ja, man skal blive nysgerrige på at sige, det er noget af det, man kan have meget modstand på, så peger jeg to fingre altså ind af, hvor man lige skal sige, har man modstand på grund af det, eller ikke? Og jeg skal lige sige, at jeg er ikke skyggevejleder, så jeg kan ikke sige så meget mere. Men det, der er spændende, det er, at jeg kan jeg koble sammen med Ditte, som egentlig er fysioterapeut også, kender kroppen, og det kan man sige, krop og sind hænger så meget sammen. Så vi laver nogle forløb sammen. Ja. Vi har allerede mødes inden det her corona noget, og vi er bare klar til at lave noget undervisning. Vi har også søgt noget ved Velliv, og nu kigger jeg lige på kameraet igen, fordi nogle gange har vi bare brug for nogle midler også. Ja. Fordi jeg kan godt mærke, vi kan ikke blive ved med at have selv penge med. Og det er vi jo nødt til, fordi det er ikke gratis at lave frivillig. Men hvis man er forening selv, så må man jo også godt søge støtte med. Det må vi, ja. Vi må godt. Men jeg er bare nødt til at sige, at det er rigtig svært at nå, når vi har så travlt. Ja. Fordi det er ikke bare at søge midler eller fonde. Altså hvis folk tænker, nå, det er jo bare at komme i gang. Ja, men det kræver tid. Ja. Men vi har fået nogen sendt afsted. Fordi at så kan vi få de her 15 på et hold eller sådan noget. Og så siger man, jamen, hvem er målgruppen? Og der har vi været lidt udfordret, fordi til at starte med, når nogen møder os, jamen det er da kun for veteraner. Nej, det er det ikke længere. Nej. Det er for mennesker med ondt i livet. Ja. Vi er det rullende folkehus. Så det vil sige, hvis vi kan mærke i Kolding, at nu er det de unge, der trænger til, at vi giver et løft. Nu havde vi jo i forhold til Pernille med ADHD, altså baglandet til ja. Børn med diagnoser. Ja. Så er det ikke fordi, vi siger, jamen så skal vi bare gøre det hele tiden. Nej, men vi kan godt gøre et halvår, hvor vi har fokus på dem. Det kan være, det er de unge mennesker. Man løfter lidt forskellige steder. Og nu tænker jeg måske på grund af det her igen, at det skal være de små virksomheder. Jeg har et samarbejde med, nu er også inden vi snakkede om over på sygehuset. Fordi at der er jo rigtig mange, og det er der nok også endnu flere, der nu er stress, angst. Fordi at det er jo så angsten kommer, fordi at man har været stresset i den her urehjerne. Der vil jeg også gerne lave hold, som egentlig samler de her sygeplejersker
på nogle hold. Det gør bare noget, når man mødes på et hold, hvor man har et fælles træde, hvor man har noget til sammen. Ja, det er vigtigt. Og nogle gange blander jeg det også, og det er super fint. Men jeg er i hvert fald udvidet med et hold mere, så jeg faktisk tager to. Og det er tirsdag, jeg bruger til frivillighed. Men det vil sige, altså når det forskudte de har åbent, eller hvornår har de åbent? Og det... Ja, og det er jo fuldstændig, det er jo ligesom det er rullende. Så vi åbner, når der er, det giver mening. Ja. Men om tirsdagen har vi, og det er også derfor, vi er glade for kirken. Men vi kan ikke komme til at have ligesom Absalon i kirken. Fordi Emaliumskirken er faktisk en... det er blevet en gave til Kristkirken. Ja. Så det vil sige, at vi har ikke mulighed for at lave et folkehus der. Fordi de har gang i rigtig meget andet godt arbejde. Har I noget sådan, I kigger den? Altså, hvis man nu kunne opfylde drømme, har I set på noget sted, hvor I tænker, det kunne være perfekt? Det vigtigste er, at det er centralt i Kolding. Ja, altså, og det er ikke vigtigt. Noget, vi skal... Altså, hvis det nu lå i Vamdrup, var det måske ikke så mange, der kom derud eller ude i kanten af Kolding. Det kunne være mega fedt, hvis det lå nede midt i midtbyen på en eller anden måde. Ja, det kunne være fedt. Meget centralt, så det vil bare give en større tilstrømning af de mennesker, der nu har brug for det. Ja. Derfor ville det være mega vigtigt, at det lå forholdsvis centralt. Men der ligger jo faktisk mange også sådan lidt efterhånden lidt forladte steder. Ja, og jeg vil nok sige, at der er Kolding også bare rigtig gode, for der er rigtig mange, der hjælper os egentlig med, at vi skal finde det rette sted til Folkehuset Kolding. Men mit ønske, som Henrik også siger, ja, det skal ligge i midtbyen. Jeg vil også have, at det skal være højt til loftet. For nogle af de her, mennesker, vi skal ikke bare nøjes. Vi skal føle også, når vi kommer ind og tænker, wow, det er vores. Så vi ikke bare kommer ind og tænker, nå, det er her, vi skal være i et lille bitte hjørne. Der skal være plads til folket. Ja. Og det er ikke fordi, jeg har jo undervist. Jeg er fløjtende ligeglad med, hvor jeg underviser hen. Jeg kan undervise på en sten, hvis det var det. Så jeg har slet ikke noget... Dengang jeg startede Mindfulness op i Kolding Kommune, og jeg ved ikke, om du kan huske det, Henrik, men der måtte jeg ikke få et lokale. Ikke må få, nu skal vi ikke hænge nogen ud her, vel? Men der var ikke et lokale at få. Så jeg underviste kun hvis i Mindfulness, hvis der var ledig derinde, hvor en fys behandlet i sådan en lille rum. Og så lå vi faktisk på lager. Det er jo godt, det ikke var corona da. Fordi vi var jo 7-8 stykker derinde. Men det virkede, og det gik skide godt. Så det er ikke et folkehus, fordi nu skal vi bare blive kæmpe store. Nej, men menneskerne, folket, de skal kunne mærke, at det her, det er deres, og der skal være plads til alle. Og det fedeste er lige nu, det er også, at vi arbejder og samarbejder med Toppers, Toppen Lund dernede. Ja. Og jeg tænker også, Charlotte kommer ind over. Men de har jo sindssygt travlt, de mennesker. Ja, prøv at fortælle lidt om det, med det her med skiltene, vi har på her. Altså støtte de lokale her i Krisen, der er jo også kommet tiltag, der vokser rigtig meget og hurtigt på sociale medier. Ja. Prøv at forklare lidt om det. Ja. Altså man kan sige, det er nu lige med i forhold til Toppers, de er jo geniale også her, ikke? Fordi vi er bare nødt til at lave takeaway, hvor de kan komme ud og hente maden. Ja. Eller de kan blive... nogle gør jo også sådan, at de kan egentlig få bragt det ud. Jeg har snakket med den lille kok. Ja. Så jeg kan godt mærke, at jeg, og det tænker jeg også, at Henrik heller ikke kan lade være med, fordi når vi møder nogle af de her virksomheder her, hun siger, jamen det her, eller det, kan vi det, eller så siger vi, du skal aldrig nogensinde tænke, det kan vi ikke. Vi er nødt til at prøve noget. Så derfor så har jeg snakket med... Ja, hvordan gør vi det? Og vi har i samfundssind, der har vi rigtig mange frivillige, som også gerne vil hjælpe den lille kok med at bringe noget af det her ud. Mm. Toppers har rimelig mandskab til, han kan godt bringe noget ud, men den lille kok, hun er altså lige startet. Ja. I Kolding og for at løfte, men det har de vel alle sammen, altså. Der er rigtig mange der har, og vi skal ikke sådan sidde og tænke på, når vi kan jo ikke løfte dem alle. Nå, men start nu bare et sted. Ja. Og så løft der. Og så kan vi så løfte i flok. Mm. Hvis vi gør det på den måde, fordi det er også derfor at jeg tænkte på Henrik også, fordi Henrik han har en kæmpe drøm i forhold til det her mundgodt nu. Mm. Og du er pisse dygtig som kok, og det er jo fordi jeg har jo spist alt hvad Henrik laver nærmest. Ja. Jeg er ikke så glad for sushi, men jeg kan se at de andre er helt vildt glade når de spiser det. Ja, godt. Så nå. Ja. Men han er dygtig til det. Og derfor så tænker jeg, Henrik, jeg tror for 5 år siden tror jeg at vi nok har siddet til en fest og fået lidt rigeligt at drikke. Og der kom vi til at snakke om, at vi vil gøre noget sammen, Henrik. Ja. Og så sad vi der og syntes, vi var skide gode. Ja. Men nu gør vi det. Men nu gør vi det. Ja, det er så dejligt, ja. At det kører. Og man kan virkelig se, at der er aktivitet. Jeg ser mange opslag, og folk deler dem. Og, ja, og det her næste kærlighed, det smitter. Ja,
Jamen det gør det. Ja. Og jeg tror også det der med, at vi ikke er nogen pengemaskine. Mm. Fordi at vi er ikke ude efter, og nu så jeg lige i fjernsynet, jeg tændte faktisk for fjernsynet for at se noget andet end det med corona. Ja. Og så, jamen, så ved jeg, altså, så handler det måske alligevel lidt om det, som vi også snakker om, det gør det sgu alligevel, altså lorten kommer ind, ja, snigende ind. Men det var det her, at man faktisk, frivilligheden, skulle have nogle bidrag også nu. Mm. Nogle legater og noget også. Og så sad jeg og tænkte hjemme i min sofa, jamen er det os, eller er det... Så sad jeg og tænkte, nå nej, altså... Nu kan jeg ikke huske, hvem det var, de lige snakkede om, der skulle have nogle bidrag. Men nej, det er... Jeg vil bare gerne have, at det kan lykkes at få nogle af de her mennesker ind. For eksempel en kiropraktor, han kan ikke kun arbejde frivilligt. Det kan han ikke. Han kan ikke behandle på den måde frivilligt. For at trække ham ud, der er vi nødt til at have nogle midler ind over. Jeg har snakket med Mette Hauge, skal vi da lige nævne her, for hun er så skide dygtig også. Hun sidder jo nede som projektudvikler i Kolding Kommune. Hun er faktisk også med i Folkehuset. Ja. Og hun er rigtig god til at komme med nogle idéer også. Og jeg har lige presset lidt på i forhold til at hjælpe med nogle af de her, om det er nogle midler at søge. Fordi jeg er nødt til at sige, det er ikke der, jeg er skide god. Nej. Jeg har fået nogle idéer, det gør jeg. Ja. Og sammen med Henrik og sammen med Torben, og det er jo, hvad hedder det, vi har jo to gange Torben. Nu er der både Torben Lund, og så har vi jo Torben Jensen, som har været med fra starten af, som er veteran. Ja. Så ham kommer jeg til at se meget mere til. Han er ved at tage uddannelsen. Han har gestaltterapeut og ved at tage terapeutuddannelsen. For jeg har også brug for en, der kan tage over. Jeg kan jo ikke blive ved med at arbejde så meget. Du har også et liv, der skal passe. Ja, jeg kan godt mærke, at jeg kan jo ikke blive ved på den her måde. Men lige nu, der er mange i coronatiden, der siger, heldig for fanden, slap nu af. Ved du hvad, slapper jeg mere af, så skider jeg i bukserne. Jeg er nødt til at sidde på åben skærm her. Okay. Fordi jeg slapper jo af. Altså, jeg nyder det her. Jeg elsker det. Jeg har en mand, der trives, skulle jeg til at sige, og er tømmer og arbejder. Han elsker at arbejde også. Og to unger, der er teenager. Jeg har tid, og jeg vil bruge den på mennesker. Det er dejligt at høre. Mm. Men du sagde lige før, at Henrik, han har en drøm inden for det her med maden. Vil du lige kunne fortælle om det? Jo, altså jeg har gået sådan de sidste par år, og jeg har også min egen lille virksomhed, som er mundgodt som nu. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig, have en hverdag som kok og have et lille køkken. Mm. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig noget af det, vi gjorde før i tiden, hvor jeg var ansat ved Kolding Kommune. Altså hvor man har nogen i et køkken. Det kunne være... Jamen folk med ondt i livet, altså som kom i gang med ligesom at lave mad. Altså mad er bare en enkel ting, vi alle sammen kan mødes om, og hvis der er en professionel imellem, som kan vejlede dem, det var det, vi gjorde op ved kommunen, ikke? Så kunne det bare være en rigtig god start, og man kan faktisk samle rigtig mange mennesker. Spørgsmålet er bare, hvordan man lige strikker det sammen, ja, i forhold til at kunne have det her køkken, fordi jeg kunne godt tænke mig, at vi lavede... et køkken, hvor vi solgte nogle ting, og det kunne være takeaway, det kunne være en café, det kunne være et eller andet, som også var et eller andet centralt sted i forhold til det her folkehus. For at man ligesom også kom, altså jeg kunne godt tænke mig, at vi solgte til mangfoldigheden i Kolding. Altså det er jo ikke bare præcis folk, men der skal være nogle ting, som eventuelt kan gøre os lidt billigere til nogle af dem, der ikke har. Men det kunne måske finansieres med, at man solgte noget, der var til normal pris til en masse andre borgere i Kolding, som havde råd til det. Ja. For så ligesom at kunne... kunne bidrage med at gøre det billigere til nogle andre. Og der, nu i Folkehuset, hvor vi snakkede i Kolding, spiser vi sammen, der har vi jo Fødevarebanken indover. Mm. Så vi tænker sgu at skrælle den. Yeah. Altså vi skal simpelthen, altså Henrik også, når han bare er så dygtig som kok, jeg skulle ikke stå der. Altså kom man fra Fødevarebanken med en masse madvarer, så ville jeg skrige og tænke, fuck mit liv, hvad gør jeg? Men det er det Henrik han kan, og det er det Torben Lund kan. Yeah. De kan bare noget med mad. Så Fødevarebanken, jamen det der med, at vi geninvesterer, yeah, altså genbruger... det er bare så vigtigt. Mm. Så det er faktisk det, du tænker, at så kommer der nogle andre mennesker ind og hjælper. Ja. Jeg har faktisk selv været på sådan en skraldetur med en veninde, og jeg var dybt chokeret over, hvad ja, folk smed. Ja. Altså, for jeg tænker, altså, det er jo næsten nye varer. Altså, der er bare ikke plads til med butikken. Nej. Og det er det samme. Det er ikke kun med maden, at vi vil skralde den på den måde. Folkehuset, det skal simpelthen også... Altså, jeg elsker topperstilen dernede. Ja. Gamle møbler, der bare gør det... Altså, dagligstue, og jeg synes, det er fedt det der med, at man kan sidde dernede og få en øl. Jeg får altid øl og popcorn dernede jo. At man... Sådan nogle specialøl. Så kan man lige kigge over, så er de sgu til salg noget af det, ikke? Jo. Så kan jeg simpelthen sidde ned og spise popcorn og drikke øl, og så har jeg faktisk købt morsdagsgaven også.
Det er fandme smart. Det er multitasking. Ja. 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 Og det er altså genialt. Selvom man er ude i tis derude, så kan man også sidde, hvad hedder det, der er også noget, man kan tage salg derude. Ja. Så jeg kan huske, da jeg var nede med mine forældre, så kom jeg ud fra toilettet, så sagde jeg, nu har jeg sgu købt gaven. Min far kiggede og lidt tænkte, nå, okay. Men, men det er da fedt. Ja. Så det, altså... Men skulle jeres folkehus, altså, det, som kommer en dag, er vi ret sikre på. Ja, det er her allerede nu. Ja, men når I får et ja, ja. Sted, skal det også være sådan et sted, hvor der bliver genbrugsting, hvor man kan købe det eller sådan. Ja, det synes jeg jo. Jeg synes, det kunne være fedt. Altså, jeg tror mig og Helle, vi er åben over for alle idéer. Ja. Og det samme med, altså nu, jeg ved ikke, om der er nogen, der kan lægge mærke til, men altså Helle er jo bare en, der bare tænker højt hele tiden. Ja. Og konstant. Og, det synes jeg er dejligt. Ja, og man kan sige, at jeg skal måske nogle gange holde hende lidt på sporet, men alligevel, så er det bare, altså der er ikke nogen tanker, der er for store, der er ikke nogen, der er for små. Nej. Det vigtige er egentlig bare, at vi får hjulpet de mennesker, vi egentlig gerne vil, ja. og hvordan vi så lige får det gjort, det er vi ikke helt klar over endnu. Nej, men, vi skulle mødes, og det er sgu spændende, om vi kan det, men vi skal jo samles, det vil sige Torben Lund, vi skal med det Hauge og Henrik, og så Torben Jensen jo, veteran, og så har vi Alex, som faktisk er vores mediedesigner. Ja. Og det er også bare så fedt, fordi det vi også vil med det her folkehus, det er, at nogle af de her mennesker, der kun kan arbejde 4-5 timer, jamen dem skal vi have ind. Vi vil, altså det er ikke fordi, vi skal sige noget ondt om mennesker, men mennesker, der er født med en guldsked i røven, det er ikke dem, som vi lige har fokus helt på og skal have ansat. Nej. Vi har brug for nogle historier. Vi har brug for nogle af dem, der kan sige, de kan arbejde 4 timer, så kommer Gerda, fordi Gerda er god i 4 timer, så kommer Kurt. Bagefter, han kan være der 6 timer. Det er jo det, vi hører ofte igen. Ja, det er små jobs. Ja, der er nogen, der kan arbejde 3 timer og 5. Og jeg tror på, og det ved jeg også, jobcenter synes, det er skide godt, når jeg nu arbejder der. Jeg tror på, at alle kan komme ud og arbejde. Men det handler rigtig meget om jobmats, og det handler om de gode energier. Og det er også det, det er også, ja, det er det, du også savner, Henrik, ikke også? Ja. Fordi der var du jo skide god der, til at vi skal jo få det bedste frem i hinanden. Så vigtigt er sådan en... Og man skal kunne mærke, at der er brug for en. Ja. Helt sikkert. Altså specielt nu har I begge to arbejdet på jobcenter. Så I må have mange masser af de mennesker, som er desperate og gerne vil ud og være en del af samfundet igen. Som har nogle ressourcer nu et vist antal timer. Og det kan være rigtig, rigtig svært, tænker jeg, at få dem placeret et sted, hvor det også giver mening for dem at være. Ja. Og hvor man føler fællesskab, det tredje fælles eller et eller andet halløj. Altså det er, og vi, altså jeg og Henrik kan jo sige om mange historier, men jeg tror nok de fedeste, det er de der, hvor man går fra at have været på lager i den ene praktik efter den anden, lige pludselig finder ud af, at du skal fandme være buschauffør. Og nu har vi bare en, hun kører simpelthen bus, så hun kører jo fandme ikke andet lige nu. Og det er jo så fedt at kan se, at når vi møder mennesker, så kan det godt være, at de tænker, nej, jeg har ikke lyst til, eller der er ikke nogen mennesker, der sætter sig ned helt frivilligt og ikke vil noget. Nu har vi sgu alligevel været der i mange år, Henrik, men vi møder, der er ikke nogen, der er doven og sætter sig ned. Men de har brug for et boost, et brug for, at der er faktisk nogen, der tror på dem. Ja. Og det samme er det, vi vil i det her folkehus, det er, at vi er sgu ikke nogen, der man skal være chef eller noget. Vi gør det her sammen. Det siger jeg også, altså både med det her med job inden for det, man nu kan holde til, og bygge mad ind i, altså at folk kommer tilbage til at få en værdi i livet igen. Præcis. I stedet for, at man er sat på bænken derhjemme, og, eller render rundt på gaden, eller hvad man nu gør, at vi skal have løftet de her mennesker. Ja. Og det er jo super seje til. Og det er jo derfor, vi også har snakket med altså hun er bare skidegod med det Hauge der, at, hvad hedder det... virksomhederne. Jeg Henrik kender mange virksomheder, og det gør Mette Hauge også. Det gør Torben. Torben Lund, og det er jo de der to gange Torben, altså, ikke også? Og Torben Jensen, at det kan hedde folkeaktie, det kan hedde, vi skal ud og have virksomhederne med. Selvom jeg er sindssygt glad for Kolding Kommune, så skal vi ikke være afhængige af dem. Mm. Det er nødt til at sige, det skal vi bare ikke. Vi skal være friheden, og vi skal sætte os selv fri. Så virksomhederne. Det er dem, som vi skal... Nu kan du se, at jeg har talt med... Det kan være en bilforhandler, eller... jamen, når nogle af dem, der er sygemeldt, eller måske er ved at gå ned med stress, jamen, hvis de kommer på et hold, så kan vi booste hinanden. Så kan man sige, at man kan få samtaler. Ja, nu ved jeg altså, nu for eksempel, apropos det med virksomheder, som vi snakker om, at der mangler økonomi til det her, altså at frigøre sig fra det kommunale.
Hvad mener du, du kan konkurrere, at alle folk vil jo gerne have opkaldt en kage efter, så, ja. Eller sådan en vinerstang eller sådan. Kunne du ikke lave sådan nogen, og så... Hvis en Henrikstang? Ja, så kunne man få... Det behøver ikke at være død. Man kan godt få den, så alligevel tænker jeg, at nu kunne man sige, hvad findes der her store firma her? Ja. Ja. Altså, og så sige, at så har du din egen kage, man kan købe den med dit navn. Mm. Og nu... Det? Det var faktisk en rigtig god idé. Altså, at sige, i stedet for, hvorfor skal vi være død, eller hvorfor skal vi være død, inden at vi skal have den... have et navn. En flise eller et eller andet, ikke også? Ja, altså, why do that? Ja. Eller hvorfor? Vi skal også huske at give en anden blomster. Jamen, det er også det, jeg siger. Tænk engang, hvor mange pæne ting, der bliver sagt om en. Hvad hedder det? Når man er død, ikke også? De taler, der bliver holdt, og man kan overhovedet ikke høre... Jeg tror jo på, at vi ryger derop. Jeg tror, jeg kan høre noget. Men det der med, at man egentlig får at sige, hvad er det, der skal stå på dit gravsted, når det er, det får altså folk til at vågne op. Skal der stå, at du er pleaser på dit gravsten? Eller hvad skal der? Så du har ret i. Vi skal jo gøre det, mens vi lever alt det her. Så du har da fuldstændig ret, at det ville da være fedt. Lige præcis. Altså man kunne jo lave madretter og altså kage. Du har det der med ligesom kage, en frivillig kage også jo. Ja. Jamen nu har du allerede sat en idé i mit hoved, så man kan jo gøre alle mulige ting. Og man kan jo lave en lille rand. Bare sådan noget, der lige hedder EDC-melerne Kolding. Præcis. Ja. Hvor folk kunne på den måde ligesom også se noget sjovt i det, og noget interessant, og... Og der er jo den her kendskærning, man skal være død for, for han kan der bliver opkaldt efter en, og meget kendt og berømt. Ja, eller en gade eller et eller andet, ikke også? Ja, men det er rigtig skide god idé. Ja. Hallo, du sidder derovre. Jo flere mennesker vi er, og jo flere... Ja, nu må ikke være flere mennesker herinde. Nej, jo flere der er i gang, jo flere tanker kommer der også. Ja, lige præcis. Men I sidder simpelthen ofte og sparer sammen, I to? Jamen altså, man kan sige, at Henrik, det er sådan rimelig nyt, at han er kommet med ind over egentlig. Ja. Jeg har tænkt over det, og når Henrik siger det, at jeg egentlig er rimelig hurtig, så har jeg faktisk tænkt over det et stykke tid, inden jeg lige rykker af på den, kan man sige. Fordi jeg kan godt lide at have nogen med ind over Folkehuset, som jeg sagde før, som har det her menneskelige. Ja. Vi fortæller lidt om folkeaktier, det er blevet nævnt her. Jamen, det er en ret ny idé, faktisk, som Mette bragte på banen her sidst, vi var til et møde, som jeg synes kunne være en rigtig interessant idé i forhold til at få opbakning fra lokale virksomheder. Mm. Det kunne være store, det kunne være små forskellige bidrag, så vi er langt fra i mål med ligesom at finde ud af, hvordan den kunne se ud. Men tanken bag ligesom at få Kolding med på den her folkehus er en rigtig fed idé. Og så måske også kan få noget økonomisk støtte til ligesom at komme i gang med at starte op med det her folkehus, når vi engang kender vores økonomiske ramme, så vi kan komme i gang med ligesom også at køre et år eller to på en startøkonomi og få tingene til at rulle af sig selv. Og derfor tænkte vi egentlig, at det kunne være en måde at komme i gang på, de her folkeaktier. Så hvordan de lige skal se ud og hvordan de skal forme sig, det er vi ikke lige nået så langt med endnu. Nej. Og man kan jo sige, at i det helt spæde start der, og nu, jeg har slet ikke nævnt Hanne Dam faktisk, vel, fordi at nogle gange kan det godt være sådan noget politisk noget der. Ja. Og nu nævner jeg hende alligevel, kan jeg godt mærke, fordi hold nu kæft, for jeg elsker den kvinde der. Jamen, det gør, hun fylder faktisk 60 år i morgen. Det er bare det sådan, tillykke Hanne Dam. Tillykke, og jeg kommer og synger i morgen, det ved du bare ikke. Det bliver først. det kommer senere, ja. Men hvad hedder det? Hanne Dam, hun kan jo dele med os nogle ting. Men det har bare, hun har været i kulissen, fordi hun nu er den her, sidder i byrådet jo, ikke også? Men det var faktisk hende og Torben og jeg helt til at starte med, der tænkte, vi ville gøre noget for mennesker. Mm. Og jeg kunne bare mærke, at Hanne Dam kom lige pludselig ind i rummet her. Mm. Og man kan sige, at hun har haft, det har ikke været helt nemt, vel? Og når vi nu har det her kvarter tilbage, så at Kolding har været ramt af besparelser også, ikke også? Fordi at regnbuen og folkekøkkenet skulle lægge sammen, og de frie fugler, og nu ved I godt, Hanne Dam, det er jo i forhold til de frie fugle, så det er ikke været helt nemt det her. Og derfor så tænker jeg også, at det er så vigtigt at sige, jamen det er generelt mennesket her i Kolding, så vi sidder ikke og tænker på, nej, vi selvfølgelig kan vi ikke rumme dem alle på én gang. Og det er bare noget, jeg ikke har forstand på også. Ja. Altså der, hvor Hanne Dam er skide dygtig, det ved jeg, det er jo i forhold til der, hvor hun hjælper, når det er noget med, hvor alkohol er ind over, eller stoffer ind over. De snyder mig helt sindssygt, fordi der er jeg simpelthen fuldstændig blondine blank. Og jeg er faktisk blondine inden hvad det sort. Ja. Ja, det er jeg. Okay. Men der, så Hanne Dam skal jo, altså, vi er bare nødt til at sige, at vi har mange tråde at trække i, så vi skal bruge mange mennesker det. Og lige nu kan vi sige, at vi har ikke en skid lønninger til noget som helst. For alt er på frivillig basis.
Og vi gør det ved siden af vores arbejde. Så det her folkehus, det kræver også, at Kolding står sammen og får det til at ske. Ja, så, det gør det. Vi kan ikke gøre det alene. Nej, vi kan simpelthen ikke gøre det alene. Nej, det kan vi der ikke. Står en bunke frivillige om en masse fede idéer. Ja. Så ja, hvis der sidder nogen derude, der har nogle rigtig gode idéer, så kom med dem. Skriv til os. Ja. Skriv til det forskudte lige. Ja, præcis. Til, ja. Eller til. Og vi er nødt til at sige, at det var ikke længe før, vi går i luften med en helt ny hjemmeside. Ja. Og det igen er det bare frivillighed. Og nu nævnte jeg lige Alex der før, hun er hammerdygtig. Hun har faktisk en sygdom, som hun heller ikke er bleg for at fortælle om. Og alligevel så har hun faktisk formået at få oprettet helt til at starte med, skal jeg lige sige, at det er også frivillighed. Vi har haft en hjemmeside lige fra starten af, og det er altså Torben, hvad hedder det, Tom Jensen, veteranen, ja. Ja. Der har en kammerat, der sidder i København, han har været sindssygt god til at få alt det her op og stå. Alex har taget over nu, fordi det stiller krav lige pludselig, ikke? Også fordi vi er ved at være så store, at så er det mobile pay til de her medlemmer. Det koster jo 50 kroner for at være medlem, og det er altså på et helt år. Så man er nødt til at sige, jamen der er jo mange, der siger, du får sgu lige en 50'er, Helle, vi stikker der lige en. Nej, det skal jo foregå, de skal registreres og sådan noget. Så den her nye hjemmeside, og det tror jeg også godt, I ved, der sker sindssygt mange ting inde på Facebook. Ja. De kan jo slet ikke følge med, de tænker, hold nu kæft. Og mange af dem, der går til noget, vi har jo Nadia, som har en så fed historie også, altså hun har virkelig mærket livet også, ja. På godt og ondt. Hun laver jo bars. Dernede også, jo ikke? Bars, jamen, og når man skal lige kort forklare det, så er det det der med, at de computer, man har åbent, der hjælper hun til at lukke nogle af alle de programmer her. Og det er altså foregår altså op i dit hoved. Og hun rører faktisk nærmest ikke ved dig, med nogle forskellige punkter oppe i hjernen. Okay. Lige for bare at sige det kort. Ja. Og så har vi Christian, han arbejder faktisk også op på jobcenteret, han er også frivillig healer. Ja. Så har vi Lisen, som er hun har en NADA-café her i Kolding. Ja. Hun kommer op og laver frivillig NADA. Vi får NADA-te, kom hun og serveret her. Så altså, der er så mange mennesker, der, og også lige hvor vi nævnte Kalle der, ikke? Også, der kommer op og laver trommehealing. Kiropraktoren der, og jamen, der er så mange. Vi har haft en frisør op og klip. Ja. Fordi det skal fandme være sådan, at folk de kan blive klippet, altså. Og ren frivillighed, hun fik, og de penge, vi overhovedet fik ind, det har vi lært af Hanne Dam. Og jeg er nødt til at sige, at Hanne Dam lærer vi rigtig meget af, hvor hun siger, jamen Helle, det skal koste noget. Det er rigtig vigtigt, det har. Fordi det er også noget med, at man tager man har et ansvar også, når man betaler noget. Så er det nemmere at knytte sig tit. Ja. Så 50 kroner for at blive klippet dengang. Og det fede er bare, at man skal mærke stemningen. Nu er det så nede i Emaliumskirken lige nu. Men når vi holder nogle arrangementer, jamen, så har vi Karin, som også er et livstykke, altså det er også en af de frivillige, så bærer hun kager. Og så har vi også en anden, jeg kan nævne Camilla nu, jeg siger jo ikke nogen efternavn, men de ved, hvem det er. Så kommer hun jo med bananpandekager, og Karin kommer med muffins, og der er en sindssygt god stemning, altså. Det er så dejligt at høre. Og mange frivillige kommer til, altså vi har rigtig mange healere på spil. Men vi mangler en. Ja, hvad med det? En revisor eller en bogholder. Shit, Henrik, det er jo godt, mand. Det er rigtig godt, fordi vi heller har faktisk haft en, som har været ved kommunen i noget tid, ja. Eller været arbejdsløs, ja. Ikke? Og det er jo egentlig det, vi gerne vil, altså bruge nogle af de folk, som skal i arbejde igen, ja. På en eller anden måde til at komme i gang igen. Og nu har vi så bare haft en, som faktisk desværre er gået ind i noget sygdom igen, ja. Og derfor har vi heller ikke... Jeg kan overhovedet ikke, jeg kan regne rigtig meget ud, men økonomi, det har jeg fandme ikke styr på. Nej. Det er vi nødt til at have nogen til. Ja. Men der må jeg lige nævne Mette Hauge igen. Fordi der siger hun også, det der bare er rigtig vigtigt, når det nu er et folkehus. Det er, vi har hjerte på rette sted her, men vi er fandme også nødt til en, der kan have lidt mange bolde i luften. Mm. Nu skal vi lige over broen, ikke? Til Absalon. Ja. Fordi altså, det er jo en kirke, hvor de har ryddet det hele inde i kirken. Så det vil sige, at de har måske jo jul på bænkene. Og så kan de jo spille bordtennis derinde. De har yoga, de spiser sammen. Der er jo ikke grænser for, hvad der ikke bliver lavet derinde. Og det der med, at det er højt til loftet. Jeg kan nemlig også huske, at da Torben Jensen blev interviewet, da vi stod i kirken. Så kirken gør også bare et eller andet.
det er også folket mødes. Ja, der er også noget og jamen, der er bare noget, også når man mediterer noget, når vi har holdt noget. Det er ikke sådan, fordi at vi skal lave folkehuset, den jyske model, kan man sige, af Absalon, så er det fordi, jeg synes faktisk, at det er blevet meget mere forretning i forhold til priserne, kan jeg se derinde. Og der er vi nødt til at sige, at folkehuset her i Kolding, vi vil søge de her midler til, at vi kan holde det på minimal, fordi selvom her for Danmark sidder i en fed villa, så skal det også være, altså, man prioriterer det her anderledes, og vi vil gerne have, at mennesker skal mødes. Så det skal, vi kan lære noget af hinanden fra de forskellige, hvad skal vi sige, folkemængder. Vi kan inspirere hinanden. Vi kan inspirere hinanden, lige præcis. Så jo, folkehuset i Absalon kan en masse ting, men vi vil lave den jyske model. Den jyske model. Ja. Helle, jeg vender lige tilbage til historien fra sygehuset, fordi jeg har hørt noget med at der var en seddel med. Hvordan var det? Ja, altså ved du hvad, de her personer, der donerede, eller de her 20 kroner via MobilePay, der bad jeg dem om at skrive en lille besked via MobilePay. Og der kan man tage et screenshot af det, så kan man klippe og klister det ind. Så det har vi faktisk gjort. Så det vil sige, og slet ikke dem alle, for der var jo mange beskeder, men jeg prøvede jo, der var også nogen, der lignede lidt hinanden. Folk, altså det der med folkets helte og generelt var der lå den fedeste, ikke også? Det var en, der skrev via MobilePay, at jeg skal hilse, jeg ligger her på 9. sal. No. Og har det rigtig godt. Det var sådan, at man, det var lige til at hyle over, ikke også? Altså, men dem fik vi simpelthen med ud, også til plejecentrene. Så det er jo ikke fordi, man kan, når de fik brev, der tænker, hold kæft, det ser skarp ud, eller det ser fedt ud. Jeg var bare nødt til at gøre de midler, jeg havde. Og det var, at jeg kunne klippe og klister det ind, fra screenshot og sætte det ind. Men de fik simpelthen besked udefra, fra Kolding, borgerne af, direkte ind. Og det kom så til at... Altså, det er i hvert fald de beskeder, vi har fået. Men det sker jo ved at der findes mennesker som jer to, som får de her ting til at ske. Og alle de andre frivillige, så vi kan formidle kontakt til, og der hjælper. Det er så dejligt. Og når du lige siger her, hvis det skal være noget til sidst, fordi nu støtter vi jo her, ikke også, i forhold til virksomhederne. Så jeg tror nok, at altså, eller ved, det er det næste ryk, vi egentlig gør. Det er, nu begynder vi at dele dem her ud, og jeg synes, det er jo fantastisk i forhold til trykkeren, der vil gøre det. Og der har jeg nemlig en idé til, som jeg lige skal have vendt med ham Søren, du ved, jeg kender rigtig godt på jobcentret, fordi jeg ved i hvert fald, nu kigger jeg også lige over på Henrik, vi får jo ikke printet ret meget lige nu, fordi at jobcenteret står stille. Så vi sparer noget papir. Jeg gad nemlig godt, at Kolding kom rundt med noget til alle husstande. Nu er der så klistermærker her, kan man sige. Men i hvert fald, at det vil selvfølgelig koste noget i papir, at vi får trykt noget. Men det vil være rigtig godt at komme rundt til borgerne. For vi mister nogen inde på det sociale. Inde på de sociale medier. Også fordi, at vores sider, der er de jo klister til med alle mulige tiltag. Hvor kommer der nu noget liggende i postkassen, man kommer til at... Fordi vi mødes jo heller ikke ude lige nu, vel? Men ved, at vi kan gå rundt i postkassen med en hilsen i forhold til, hvordan vi kan støtte de her lokale virksomheder. Det kunne være fedt. Så det søger nogle folk til? Ja, det søger vi nogle folk til, og når jeg spørger så Søren i forhold til jobcenteret, så er det fordi, vi har ingen printer. Nej. Som i slet ingen jo vel. Altså, så derfor så er vi jo nødt til at kunne printe noget. Nu har han jo kommet i gang med det her også, og jeg ved ikke, hvor mange han har. Jeg har i hvert fald lige hentet 300 mere af dem her, vi skal dele ud, klistermærkerne. Men det kan godt være, at vi får brug for, og vi må heldigvis gå tur nu. Vi må gerne gå en tur og aflevere dem i en postkasse. Mm. Altså, vi kommer til at aflevere noget til her fra Danmark derude. Ja. Altså, lige til sidst er det også vigtigt at sige, jamen, alle lider. Danmark lider. Og det er også derfor, det her folkehus er for mennesket, der lider, eller har ondt i livet. Men Danmark har ondt i livet lige nu. Ja. Eller verden har ondt i livet. Ja. Altså, så vi er bare nødt til at støtte hinanden. Men i hvert fald tak for, at der er mennesker som jer, og tak fordi I gad at komme. Og tak fordi vi måtte komme. Ja.